Hej. Vi laver en blog, der hedder Sanitæra Akademier. I dag handler det om, hvad man skal spise, altså hvad der er sundt og hvad der er usundt. Okay, usundt er slik, is og alt der indeholder sukker. Og salt er ikke for godt for jer. Ja, heller ikke sukker. Cola. Altså, virkelig usundt, mand. Ja, der er mange kalorier. Og lidt koffein. Ja. Og I skal ikke drikke... Og farvestoffer. Og I skal ikke drikke energidrik. Det er seriøst ikke godt for jer. Der er alt for meget koffein i. Alt for meget. Ja. Raskele nu bare med at skubbe. Jamen, jeg kan ikke se mig. Hvis ikke gør, så kan jeg ikke se mig. Okay, så går vi lidt tilbage. Altså, seriøst. Okay, hvad der er sundt er grøntsager, frugt, ja. kartofler. Skal man hver dag brød alt i en toast. Hver dag skal man spise grøntsager og frugt. Hver dag. Hvad hvis man kan lide frugt? Så husk også, kød det er altså også godt nogle gange. Ja, kød det er godt. Og skal man have hver dag. Oksekød er sundt. Det er rigtigt. Og nu vil vi sige vores yndlingsmadretter. Ja. Må jeg starte? Ja. Okay. Mine yndlingsretter er spaghetti lasagne og pizza. Min er pizza, pomfritter. Og pomfritter faktisk kartofler. Ja. Bare lagt i frityre selv. Jeg kan lide alt. Min er... Din er hvad? Pomfritter. Ja. Okay. Det var alt herfra. Hej. Hej. Jeg håber, I kunne lide vores blog. Nej, men jeg håber, I kunne lide vores blog, så vi laver en mere om noget andet. Hej.